Min første gæst her i Tivoli i aften er nyslået europamester i boksning. Og det, Dennis Chalan har opnået, det er det største for en dansk bokser, siden Mikkel Kessler var i ringen. Selv siger Dennis, at hvis han ikke var blevet bokser, var han måske enten død i dag, eller blevet dybt kriminel. God aften Danmark, og velkommen til. Ladies and gentlemen, the new European featherweight champion, Dennis the Menace. Og nu kan jeg så med stor fornøjelse byde velkommen til manden, der jubler her i de sort rød stribede bukser, den nye europamester i boksning. Titlen i fjervægt er din, Dennis Chalan. Yes. Tillykke med den. Mange tak, mange tak. Det var i lørdags, du vandt. Det var det. Nu er der gået 4 dage. Ja. Hvor glad er du, når der er gået 4 døgn efter, at man er blevet europamester? Jamen, jeg kan, for at være ærlig, så kan jeg kan ikke mærke forskel på, om jeg er europamester, eller om jeg bare er Dennis Chalan, som ikke er europamester. Så det, jeg er den samme person. Så du har ikke sådan en anden vild jubel i dig nu, at du har fået det bælte, som du har glædet dig så meget til? Desværre ikke. Jeg havde selv troet og håbet på, at jeg ville rende rundt. Og jeg laver faktisk lidt pjat med mine børn. Sådan, hvis de svarer mig igen, hvad svarer du europamesteren tilbage? Og min datter, ej far, lad nu være. Og sådan noget. Hun bliver lidt flov over det. Så. Ja, for Dennis, du har 2 børn på 6 og 8. Dem skal vi også snakke om lidt senere i det her interview. Men lad os lige fokusere først på selve kampen. Den var jo enormt spændende. 50-50, sagde folk. Du møder engelske Ryan Walsh. Og lad os lige se de her billeder fra første omgang, fordi der er du lidt ud af hænge. Hvad sker der her? Jamen, der er nogen, der har spildt noget vand på canvasen, og det prøver jeg at forklare dem, men den hopper de ikke på. Ej, jeg bliver ramt. Han rammer mig der, som I kan se, 2 gange rigtig godt her i en uppercut, og så rammer han mig med højre end lige bagefter. Og jeg skal være ærlig at sige, jeg var rystet, men ikke så voldsom, som nogen måske troede, jeg var. Men jeg var ramt, men det var hurtigt overstået, heldigvis. Du var ikke nervøs? Den sad ikke i lang tid, og jeg var hurtigt op igen. Så. Og det var en 12-omgangskamp, så du havde 11 omgange bagefter for at få rettet op på det her. Men, ja, men det er fortsat lidt spænding. Folk har brug for det der spænding, og det får folk ud på kanten af stolen og sidde. Så det var egentlig derfor. Det var taktikken fra vores ringhjørne af. Der det her, der dommeren skal, det er jo en pointsejr, du får, der dommeren skal læse de 3 dommers afgørelse op. Er du nervøs for, om du er blevet europamester? Det var jeg, ja. Altså lige da kampen sluttede, der hopper jeg op i ringhjørnet og ved inderst inde i mit hjert, at jeg er europamester. Den her er god nok. Selvom jeg havde været nede i første omgang, der vidste jeg, at jeg havde vundet den her, hvis det skulle være fair. Men da vi står deroppe, og der går rigtig lang tid, føler man, når man står deroppe, ikke? Og der spørger jeg også, hvad er det, og Nisse Savler spørger os, hvad er det, der tager så lang tid, du ved, og jeg siger, at jeg må have vundet den her kamp, og ja, men jeg var nervøs for, at de prøvede at lave noget rav i den. Det gjorde det heldigvis ikke, kun en af dommerne, der havde Walsh som vinder, det siger alle jo var en skandale. Hvis vi kigger tilbage på dit liv, du er 27 år gammel i dag, europamester i fjervægt, det er en meget fin titel, der er kun den ene titel i den vægtklasse. Jeg startede den her udsendelse med at sige, Dennis, at hvis ikke du var blevet bokser, så var du enten død eller været kriminel i dag. Hvorfor tror du det? Jamen, fordi at jeg kommer fra det, som nogen vil kalde en hård opvækst. Jeg har ikke taget altså det der med, at det har været en hård opvækst. Jeg har ikke rigtig mærket noget til, at det har været så hårdt. Selvfølgelig er det hårdt at skal undvære sin familie, men jeg har vendet mig til, fra da jeg var helt lille af, altså, at det har været on and off sammen med mor, været i byen eller et eller andet, ikke? Og så har mine ældre søsne passet mig og sådan noget der. Så det har jeg været lidt vant til, tænker jeg. Men du har jo et liv, hvor du blandt andet, du finder din mor død af en overdosis, du er på institution, altså du har jo ikke en, skal vi sige, tryg og rolig barndom, som så mange andre. Har det hjulpet dig i det hårde håndværk, du har i dag? Det på et eller andet punkt, så tror jeg da, det har. Det har nok givet mig noget råstyrke med i bagagen, altså at jeg kan holde til flere ting, end hvad normale mennesker ville kunne. Og det er også derfor, Frank, min træner, han kan presse mig så hårdt, fordi jeg turde sgu ikke bare ligesom, fordi at det går ondt eller det er hårdt. Og Frank, det er jo Frank Holm, som er din træner og har været det, siden du begyndte at bokse op i Aarhus. Vi har et billede af ham her. Det er ham, der står til højre og peger på dig og godt ved, at hans projekt er lykkedes. For han er jo din anden far, er det ikke rigtigt? Det er han, ja. Han var rigtig, rigtig stolt, og det varmede mit hjerte, at jeg kunne give ham det her EM-bælte, fordi at jeg ved, hvor meget det betyder for ham, fordi hans bedste ven var Rachid Laval, som blev stukket ned. Han var udsmeder på et diskotek, og han blev stukket ned, og han var europamester. Derfor betød det rigtig meget for mig og for Danmark,
nu er vi ligesom kommet lidt med på banen igen inden for boksning. Du er det største danske navn inden for boksning nu, men sådan et venskab, du har med Frank, hvor meget betyder det? For det er jo ikke kun i ringen, at I to arbejder så tæt sammen. Det er heller ikke altid, at vi er gode venner, vil jeg sige. Vi bider lidt af hinanden, men sådan er det, når man bruger rigtig meget tid. Det gør man vel også med sin kone og sådan, altså, hvis man har sådan en, ikke? Så, ja. Du sagde faktisk også, Dennis, at kampen i lørdags i Frederikshavn, hvor du blev europamester, det er første gang, du har hørt på ham under kampen. Det er det. Altså, sådan, hvor jeg virkelig så intenst har lyttet på, hvad det er, han siger. Fordi altså, jeg har jo haft, i alle de andre kampe, der har jeg haft nogenlunde rimelig godt styr på det, ikke? Så jeg har bare tænkt, ja, hold nu kæft, Frank, du skal ikke, du ved, jeg har styr på det her. Men her var jeg ude at skide i første omgang, og blev nødt til virkelig at koncentrere mig om, hvad det var, han sagde, og lytte på det, og altså, han kan se nogle ting udefra, som jeg måske ikke kan se, når jeg står derinde. Så hvis Frank Holm er din far, så er du selv far til to børn, vi strejfede med begyndelsen af den her samtale, Dennis. Du har en dreng på 6 og en pige på 8 år, som også her er oppe hos dig i ringen sekunder efter, ja, du er blevet europamester. Hvad betyder de to unger for dig? De betyder alt for mig. Altså, det er netop for dem også, at jeg kæmper så hårdt, som jeg gør, og træner så hårdt. Og det kan være svært for dem nogle gange at forstå alt det, jeg skal gå igennem, al den træning og sådan noget. Fordi at de skal undvære deres far, når jeg skal på træningslejr og sådan. Men hvor vi er gode til at sætte os ned og fortælle dem, far gør det her for jeres skyld også, for at vi kan få et bedre liv, og for at vi kan komme ud og bruge nogle ting i Tivoli eller et eller andet, ikke? Så det tror jeg, de er ved at forstå, hvad det er, og når jeg så har vundet kampen, så er de jo pavestolte. Men med det faktum, at du selv har haft en barndom, hvor du ikke blev passet særlig godt af dine forældre, din mor var død af en overdose, som vi sagde, gør du noget, eller hvad gør du for at opdrage dine børn, for at give dem en meget tryggere barndom, end du selv fik? Jamen, vi prøver, mig og min ekskæreste, vi prøver at være, altså sætte vores grænser hertil og ikke længere. Og, I får lov til rigtig mange ting, og det er sjældent, vi siger nej til jer. Men når der bliver sagt nej, så er det nej. Så skal I ikke blive ved med at køre i det. Så nogen vil måske sige, at vi er lidt hårde forældre, men jeg vil gerne have, at mine børn, det er nogen, jeg kan være bekendt og tage med ud og præsentere for andre mennesker. Fordi jeg vil gerne have, at de omgås andre mennesker end kun os. Og, ja. Jeg går ud fra, Dennis, det er jo de to vigtigste ting i dit liv. Og så selvfølgelig også det bælte, du fik i lørdags, europamester i fjervægt. Hvad er din næste drøm som bokser? Du er 27 år og er den bedste i Europa nu. Og nogen siger, at du er det største navn nu siden Kessler. Ja, det er måske stort. Altså, jeg er selvfølgelig taknemmelig for, at de siger, at jeg er det største navn og sådan noget der. Men jeg synes, vi er rigtig mange i Team Sauerland og i dansk boksning, som er ligeværdige. Jeg vil overhovedet ikke tage den her på min skulder, at jeg er den bedste bokser, fordi det synes jeg ikke. Du vil godt være verdensmester, ikke? Jeg vil gerne være verdensmester, og jeg er sikker på, at vores mål nok skal lykkes også. Så, men jeg vil ikke stå og sige, at jeg er den bedste, fordi jeg synes, vi er alle sammen ligeværdige og lige gode. Dennis Zeeland, tusind tak, fordi du kom. Tillykke med sejren og med et fortjent europamesterskab. Tak for det.